Yes, god lørdag. Jeg har lige vasket op et kvarters tid og lavet en engelsk video. Jeg kom i tanke om, at Netto har de der rigtig gode lakridser. 12-13 kroner posen. Så tænk på at lige cykle til Netto, køb to ekstra store cola og to-tre poser, de der super gode lakridser. Og køb en pose chips. Og det er jo så på min kasker dit, så lad os hoppe i nogle bukser så. Jeg er ikke færdig med at læse, læse om det gamle Rom her. Lige vent, lad os gøre det, fordi det er ikke altid, de har de der gode priser. Det er sådan nogle lidt bløde salgkantridsagtige, nogle jeg godt kan lide. Og så skal jeg lige købe en rulle vingummi til. Jeg kan godt lide sådan salgkantrids med et vingummi. Men de vingummi jeg koster 10 kroner rullen, så tænk på bare at købe pose chips. Jeg vil næsten hellere have en jeg vil hellere have en pose chips til 10 kroner end en rulle vingummi. Og et andet sted skal vi bare, så vi køber ikke nogen vingummi. Køb en pose chips, 3 colaer og så eller 2 cola. Vi skal godt købe 3 på sletten hjem. Køb 3 store cola, og så 2 poser af kris eller 3, og så en chips til 10 kroner. Så lad os gøre det. Så jeg skal lige bruge lidt tid.